Hej Atlas! Tillykke med fødselsdagen! Wow, tænk at du er blevet 4 år! Og hej alle jer Atlas' venner! Hvor er det dejligt at se jer! Jeg ville ønske, at jeg kunne være sammen med jer i virkeligheden, i stedet for bare at være herinde i telefonen og inde i fjernsynet hele tiden. Men desværre har jeg så travlt i Ramazan, at jeg slet ikke kan nå at være andre steder. Jeg elsker ellers at være til fødselsdag. Så får man kage, og man får venner på besøg, som man kan lege med, og man får gaver. Hvor jeg håber, at du har fået nogle rigtig gode gaver, Atlas. Og jeg vil ønske, at jeg kunne være med til din fødselsdag, fordi så kunne jeg jo også være en slags gave til dig. Nå, men jeg glæder mig til, at vi ses næste gang. Du er blevet en stor dreng nu, og når man er 4 år, så er man nemlig sej og klog og hurtig og stærk og pæn. Alle mulige seje ting. Så derfor glæder jeg mig ekstra meget til at møde dig snart. Kan du have det godt, Atlas? Mange gange tillykke med din fødselsdag. Og have det godt, og hils alle dine venner og sig hej fra Herr Skæg. Vi ses snart, for i dag er det Atlas' fødselsdag. Hurra, hurra, hurra! Han sikkert sig en gave for endelig bliver han 4 år med dejlig chokolade og kage. Kage. Til hurra for